Jamen, DPA har jo lavet mange headsets, men hvorfor skal der nu lige pludselig være to ledninger? Det skal der være, fordi vi har tilføjet muligheden for, at man på sit headset kan få en in-ear prop på. Så man kan få samlet det i en enhed og en montering for de mennesker, der bruger en in-ear løsning. Hvem er det så, der har brug for sådan en in-ear løsning? Det er for eksempel verden på live show på tv, eller andre lignende steder, hvor de har brug for at have en kommentator i øret, der fortæller dem, at nu skal du videre til næste indslag, eller nu cutter vi her, nu går vi videre. Det bruger man jo forskellige løsninger til i dag. Og de steder, hvor de så bruger headset samtidig, der er det lidt kompliceret at få det til at se pænt ud også i billedet. Og nu har vi så lavet en løsning, hvor det ikke er så synligt, og hvor det kan monteres på én arbejdsgang. Er det første gang, man har sådan et produkt i markedet? Som vi har opfattet det, så er der ikke andre, der i hvert fald er det, vi har set indtil videre. Så der er ret god interesse for det blandt de mennesker, der har det behov, og synes, det er smart, og man kan gøre det på én gang. Og hvad er mere prisen for den løsning? Altså i forhold til at have et headset uden den, så er mere prisen for at få in-ear-proppen på ca. 1100 kroner. Hvad koster headsetet uden øreprop? De starter ved 3800 kroner. X-moms vejledende. Og så kommer der så ca. 1100 oveni for in-ear-løsningen. Hvis man har et Define headset i forvejen, så kan det købes som tilbehør, så du genbruger din eksisterende mikrofonbom og kablet, og så køber headsettet til med in-ear'en på, og så flytter det over. Og så er det en lavere pris, som ikke er helt fastsat endnu. Men det her produkt er jo sådan set ikke et nyt marked, der åbner sig for jer. Ej, det er et nyt produkt til det eksisterende marked, hvor vi tilbyder noget mere til de samme kunder med at udbygge den produktserie, der hedder Define, med en ekstra ting. Og kunderne, er det for eksempel Danmarks Radio? Det kunne være Danmarks Radio, det kunne være alle de andre tv-produktionsselskaber, som leverer tv-programmer til Danmarks Radio eller TV2 eller alt muligt andet. Det kan også være et teater, der skal bruge dem til deres skuespillere. Det kan være, der er mange muligheder, hvor det her kan anvendes, hvis man har behovet i hvert fald. Men det kan ikke være en sanger, for eksempel? Ikke i første omgang har vi ikke tænkt den. Selve in-ear-proppen er valgt ud fra en tanke om, at den skal være god til at gengive tale, og den skal være god til at isolere fra omgivelserne. Og ikke så meget, at den skal være god til at spille musik i det fulde frekvensbånd. Men den er rigtig god til taleforståelighed og til isolation, så man kan høre, hvad der bliver sagt.